og jeg kommer fra noget, der hedder Center for Regional- og Turismeforskning, der ligger på Bornholm. Det er vi, som navnet siger, så arbejder vi dels med regional udvikling og turismeudvikling. Vi er et forholdsvis lille center. Vi er 15 medarbejdere for øjeblikket. Og hvis jeg sådan er helt ærlig, så er der måske kun 2-3 stykker, der arbejder med turisme. Resten af os, vi arbejder med regional udvikling, affærdsudvikling. Og det gør jeg også selv. Jeg arbejder mest med arbejdsmarkedsanalyser og kompetenceudvikling. Så man kan sige, her i dag, der er jeg sådan ligesom en flygtning i et fremmed teoretisk landskab. Så jeg håber, at jeg overlever. Hvilken en? Den der? Yes. Godt. Det jeg skal sige, I får ikke ret mange data omkring dansk turisme. Det er mest omkring, hvordan indsamler vi statistik i Danmark, hvad er det for nogle metoder, og hvem er det, der gør det. Kort omkring omfang af turismen, hvad er det, hvordan måler vi det? Økonomiske effekter af turismen, og det er det, I har hørt flere gange i dag her, altså TSA'er og det, vi kalder RTSA'er, altså regionale, som vi faktisk har gjort i Danmark i mange år. Og så vil jeg også snakke lidt omkring turisme erhvervspræstationer, altså hvor man går ned på brancheniveau og ser på, jamen, er det hele taget lønsomt at drive turismevirksomhed? Hvad har vi af statistik der? Kort om, hvem det er, der er ansvarlig for indsamling af turismedata i Danmark. Altså, det er ligesom, det er sikkert, som det er her i Sverige og Norge, der bliver lavet et utal af hoc-analyser. Så er der en region, og så er der en kommune, der laver analys. Men hvem er det, der laver kontinuerlig statistik? Og der er det Danmarks Statistik, som er SEB på dansk. Så er det Visit Danmark, og så er noget, der hedder Center for Kystturisme. Det er de tre steder, som laver kontinuerlig turismestatistik. Og fremover, det kan jeg lige fortælle fra næste år, altså den måde dansk turisme er organiseret på, den bliver ændret fra næste år. Sådan at Visit Danmark, det er stadigvæk dem, der har ansvaret for den eksterne, altså den internationale markedsføring af landet. Men derudover så etableres der tre udviklingsselskaber, som skal arbejde med produktudvikling. Der er et center, der kommer til at skal fokusere på kyst- og naturturisme, en på mødeturisme og en på storby, altså det er København, ikke? Københavns turisme. Og det kommer altså til at ændre den måde, som vi indsamler statistik på fra næste år. Og vi er faktisk ikke helt usikre, eller vi er noget usikre på, hvordan den kage den vil blive delt imellem aktørerne her. Danmarks Statistik, de vil jo fortsat blive ved at være ansvarlige for overnatningsstatistikken, men det andet, det er altså lidt usikkert. Godt. Overnatningsstatistikken på dansk, det er meget det samme som det, I har hørt her fra Sverige og Norge. Altså, vi indsamler statistik omkring overnatninger på hoteller og feriecenter, vandrehjem, campingpladser, lystbådehavne og feriehuse. Og feriehuse, det er jo en ret stor turismeform i Danmark. Det er omkring en tredjedel af alle turister, der er inden for det område der. Hvad er det for nogle variable, man samler ind? Jamen, det er jo ligesom her i Sverige. Det er overnatninger fordelt på nationalitet og formål. Altså når vi taler hotel og feriecenter. Formål, det er om det er ferieturister eller om det er forretningsturister. Så er det omkring kapacitet og kapacitetsudnyttelse. Og det er en statistik, der bliver gjort op månedsvis, og så også på årsbasis. Og i princippet så kan vi dele det her, den her overnatningsstatistik, den foregår på kommuneniveau. Ja, jeg vil ikke snakke så meget om udfordringerne her, tror jeg. Hvis vi så kigger på campingpladser og vandrehjem og havne, det I skal lægge mærke til, det er jo, at det er for at byrden for virksomhederne ikke skal blive for stor, så har man kun de større enheder. Hvis vi kigger her på hoteller og feriecenter, der har vi kun fra 40 sengepladser og opad, og campingpladser, det er fra 75 enheder og opad. Og dem, der lejer feriehus ud, det er kun dem, der har mindst 25 huse og så opad. Så vi mangler jo så de mindre virksomheder.
Og dem samler vi så kun op med survey en gang hver femte år. De store aktører her, de har så også altså en meget stor del af omsætningen ligger jo på de aktører her. Omkring feriehuse, det man samler ind der, det er, hvor mange feriehuse har vi til rådighed, hvor mange overnatninger igen fordelt på nationaliteter, og hvor mange kontrakter, hvor mange aftaler bliver der indgået. Den statistik den bliver gjort op per måneds basis, men kun med inddata fra de fire største udbydere af feriehuse i Danmark, og de sidder så på ca. 70% af alle husene i Danmark. Udfordringen med den her er også, ligesom med de andre, at vi har ikke noget fortløbende statistik på de mindre byråer og dem, der selv, de folk, der selv lejer deres hus ud. Fra 2012, der er man begyndt at de kan indberette både gruppestørrelse, men så også det faktiske antal overnatninger, fordi der har været en tendens til, at man har kommet til at overvurdere antallet af overnatninger. Hvad sker der her de kommende år? Til næste år her, der går Danmarks Statistik helt over til digital indberetning. Altså det er helt slut med papirskemaer nu. Og igennem mange år, så har man også arbejdet på, at en større del af indberetningerne, det bliver rent automatiseret. Altså det er direkte indberetninger fra bookingsystemer osv. Så på den måde prøver man at sænke byrden for dem, der skal indberette. Og som jeg nævnte før, så er det, at mindre hoteller og feriecenter under 40 senge og campingpladser under 75 enheder, de dækkes kun med et survey, der køres hver femte år. Så det er klart, der er lidt mere usikkerhed på de data. Men vi har lavet nogle test på det, og de små enheder her, de står kun for omkring 5-8% af omsætningen. Så altså, de fleste er jo dækket ind ved at samle fra de store enheder her. Så ud over overnatningsstatistikken, så har vi også en attraktionsstatistik. Altså, hvad laver turisterne egentlig, når de går på museer, eller de går på forskellige besøgsattraktioner? Museer og sådan noget, der er indberetningspligt, så der er data relativt gode. Men når det drejer sig omkring de kommercielle drevne forlystelsesparker, så er indberetningen frivillig, og derfor er der selvfølgelig lidt mere slør i de data. Det var sådan omkring grunddata, altså omkring, hvad laver turisterne, og hvor overnatter de henad. I Danmark der laver vi så også den her TSA, som både Sverige og Norge også gør. Og vores inddata til det er jo, de her kommercielle overnatningsformer, jeg snakkede om før, det får vi fra Danmarks Statistik. Og de mindre enheder, men stadigvæk af de kommercielle enheder, det er på basis af de her survey, vi laver hver femte år. Og så, når vi så kommer længere ned her, så begynder der at komme lidt snavs i det. Ikke? Fordi at endagsturisme, hvordan søren får vi data samlet ind der? Der bruger vi, i Danmark gennemfører man noget, der hedder en transportvaneundersøgelse. Det vil sige, at det er 15.000 interview, der bliver gennemført hver dag hele året igennem, hvor man spørger ind til danskernes transportvaner. Og det vil sige, at det er også, når man bare kører på tur på en dags ferieture. Så på den måde, der får vi samlet et estimat for omfanget af dansk endagsturisme. Udenlandsk endagsturisme. Uha, nu begynder det at blive pinligt, fordi der har vi et survey, der er helt tilbage fra 2003. Og det er det faktisk det. Altså, vi har ikke data, der belyser udenlandsk endagsturisme i Danmark efter det. Visit Danmark, de lavede et forsøg her sidste år, hvor de prøvede at samle indagsturisme ind via elektronisk survey, men data de blev simpelthen så skæve i forhold til de her face-to-face interview, man tidligere har lavet. Så det gik man bort fra igen. Så når man laver en TSA, så den turisme, der er på ikke-kommercielle overnatningsformer, altså når man er turist og besøger venner og familie for eksempel, eller
når man bruger sit eget sommerhus. Det betyder jo utrolig meget. Og der er den omfanget af den turisme, den har vi kun via nogle survey, som også ligger næsten 10 år tilbage. Så dem håber vi også meget på, hvis vi snart kan få finansiering til at gentage. Når man laver TSA'er, så er den ene ting, det er jo omfanget af turismen. Det andet, det er jo så, hvor meget de bruger. Og det, den måde, vi gør det på i Danmark, det er, at vi hver tredje år laver en turistundersøgelse, hvor man interviewer turisterne ude på overnatningsstederne. Altså meget ligesom det norske, I hørte før. Og det er face-to-face interview med både danske og udenlandske turister ude på overnatningsstederne. Man spørger dem ind til, hvad de har lavet, men altså det, vi skal bruge her til, det er, hvad de har brugt, hvilke komponenter at de har brugt. Altså deres forbrug fordelt ud på forskellige komponenter. Ja, som jeg nævnte, altså udfordringerne i det her RTSA her, det er udenlandsk endagsturisme, som vi har kun et meget gammelt survey, der dækker. Dansk endagsturisme, der tror jeg, at vi er ved at have en metode, hvor vi bruger den her transportvaneundersøgelse, som er rimelig valid. Og så igen, besøg hos venner og familie og brug af eget sommerhus og sådan noget, der er vi også afhængige af nogle lidt gamle survey. Det vi så gør i Danmark, det er Visit Danmark, der officielt har ansvaret for at lave TSA'en. Det er, at man dels laver en helt traditionel turismesatellitregnskab, som den I har fået præsenteret flere gange i dag her, hvor man gør turistens forbrug op på de forskellige sektorer. Men ud over det, så laver vi også en beregning af afledte effekter, som vi også har set et par eksempler på i dag. En helt traditionel TSA, den går jo ud på, at turisten han kommer ind, og så bruger han sit døgnforbrug på overnatningsformer, på at gå på restaurant, på at gå ud på attraktioner osv. Det måler man i en traditionel TSA. Den gør vi også op på den måde. Men så ud over det, så går vi videre og så kigger på de afledte effekter. Fordi det er jo sådan, at når turisten han er ude og køber mad på restauranten, eller han køber overnatning for eksempel, jamen så restauranter og hoteller, de går jo videre, og så skal de købe varer og produkter længere op i kæden. Og det er altså de indirekte effekter, som vi på den måde via en input-output-model får belyst. Udover de der afledte effekter, så er der også det, man kalder inducerede effekter. Og det opstår jo, at de her medarbejdere, der arbejder på hoteller og restauranter, de går ud og benytter noget af deres løn på at købe ind i andre butikker også. Og det er det man kalder inducerede effekter. Og de to effekter tager vi med også som supplement til den traditionelle TSA. Det er de eneste tal, I får at se overhovedet. Men det er bare lige for hvor stort er turistforbruget i Danmark? Og opgjort på den her måde, så er det omkring 87 milliarder danske kroner. Og der er omkring 122.000 beskæftigede altså afledt af dansk turisme. Det siger jo ikke så meget af sig selv, fordi man skal jo sådan lige ligesom forholde sig til hvad der ellers sker i økonomien. Hvis vi kigger udelukkende på de direkte effekter, altså en TSA, så udgør det 1,8% af det samlede udbud i Danmark. Det stammer fra turisme. Og hvis du gør det op i forhold til værditilvæksten, så er det så 1,6% af værditilvæksten. Det er altså en traditionel, det I ser over kolonnen til venstre, det er TSA'en. Ikke? Så når vi så tager de afledte effekter med, altså de her inducerede effekter, så er den omkring knap 3% af den afledte værditilvækst, det kan henføres til turisme.
Så I kan se, det er sådan lige før, det er en fordobling, når man tager de her afledte effekter med. Ikke? Jeg har hørt rigtig meget, jeg har gjort det omkring TSA'en lidt kortere, fordi den har jeg hørt så mange gange i de forløbende dage. Men jeg vil godt lige prøve at snakke lidt omkring de muligheder, vi har i Danmark har for at lave affærdsøkonomi-analyser også. Det er sådan, at ligesom Danmark er rimelig godt registreret, ligesom Sverige vil jeg gå ud fra. Og det er sådan, at alle virksomheder er registreret på et CVR-nummer, ligesom vi har et CPR-nummer. Og der er i alt omkring 600.000 virksomheder i Danmark. En stor del af dem, de er mere eller mindre døde. Der sker ikke ret meget. Men 400.000 af de her 600.000, de har en eller anden form for aktivitet. Nogle af de her, det er universitetslektorer og sådan noget, der kører deres honorarer ind over, så der er ikke ret meget aktivitet i de virksomheder. Så hvis vi udelukkende kigger på de firmaer i Danmark, som har økonomisk aktivitet, hvor der er det svarer til mere end et halvt års værk, så er der omkring 200.000 virksomheder i Danmark. Og dem har vi faktisk data på, hver af dem. Og det er sådan, at 70% hvor de her data de kommer fra, 70% af dem, det kommer fra spørgeskemaer, som går ud til de her virksomheder, hvor de kommer indberetter deres regnskabsposter. Og så kommer der en masse indberetninger direkte fra skat, altså det vil sige de oplysninger, man har indberettet til skat, så derfor også rimelig valid. Og det er klart, de her virksomhedsdata, det omfatter også turistvirksomheder, ikke? Så altså, hvis man prøver at kigge på, hvad kunne det være for nogle brancher inden for turisme, der kunne være relevant at kigge på? Altså, det kunne for eksempel være hoteller, eller man kunne gå ned og kigge på konferencecenter, ferieboliger, campingpladser. Alle de forskellige erhverv. Og det vi kan gøre også, det er, at vi kan dele det op geografisk, helt ned på kommuneniveau. Så skal man jo holde tungen en lille smule lige i munden, fordi at i hvert fald når vi taler større virksomheder, så er det jo ikke sådan, at de nødvendigvis ligger lige på et sted. Altså de kan have flere forskellige arbejdssteder. Der er det også, eller det man gør rent beregningsteknisk, det er, at vi kører de forskellige økonomiske nøgletal ud på arbejdssteder, efter hvor mange årsværk, der er beskæftiget på de enkelte arbejdspladser. Altså hvis du for eksempel har en hotelkoncern med 3-4 arbejdspladser, så deler vi så omsætningen ud efter, hvor mange årsværk, der er ansat på hver af de arbejdssteder, fordi vi ved, hvor mange årsværk, der er på hver enkelt arbejdssted. Ikke? Og på den måde, så kan man faktisk lave en ret detaljeret geografisk opdeling. Og det, der så er lidt, når vi nu er så gennemregistreret, som vi er, her i de nordiske lande, så kan vi faktisk kombinere det med personlige oplysninger. Ikke nok med, at vi har regnskabsdata for de enkelte arbejdssteder, men vi ved også, hvem det er, der er beskæftiget på de arbejdssteder, hvor gamle er de, hvilken uddannelse har de, køn, tidligere erhvervserfaring, hvad har de arbejdet med tidligere. Jeg kan godt se, så kan man begynde at lave nogle ret interessante analyser omkring, hvis man kører en bestemt erhvervspolitik, erhvervsstrategi i et område, så kan man gå ind bagefter og se, jamen, giver det faktisk noget på bundlinjen? Betyder det noget for lønsomhed for virksomheder i de områder her? Det, at vi har mulighed for at dele både persondata og virksomhedsdata op, altså det er mikrodata, det giver, at vi kan kombinere det på et utal af måder. Ja, det er bare lige sådan lige for at bruge altså en af de her, hvis man ser omsætningen i hotel- og restaurationsbranchen, set i forhold til indbyggere i de forskellige områder, så kan I lige få en idé om, hvor det er, at der virkelig er altså mest turismeintensivt i Danmark. Og det er hovedstadsområdet, og så er det Sydjylland og Bornholm. Det er de tre mest turismeintensive områder i Danmark. Godt.
Det her, jeg tror, jeg vil springe over her. Jeg vil i stedet lige sige om, hvad der er, der måske sker her de kommende år med dansk turismestrategi eller statistik. Det vi kan se, at det er det her med, at Danmarks Statistik, det vil fortsat være dem, der er ansvarlige for indsamling af overnatningsdata. Noget, der også må betyde noget her i Sverige, det er, at der er kommet en ny EU-forordning, der gør, at registrering af endagsturister ud af landet, det skal man faktisk gøre her fra næste år. Så det vil i Danmark, der vil det ske både på destinationsniveau og med beløb af, hvad de bruger. Og det må så også være interessant for jer i Sverige. Altså det må, der kan I få, hvor mange danskere, der rejser til Sverige den vej. Men de statistiske bureauer, de har ret stor metodefrihed her, så hvordan det helt præcis bliver gjort, det er jeg ikke klar over. Så fra 2018, der skal vi også til at registrere indenlandske endagsturister. Og det er også lidt uklart, hvordan det vil blive gjort. Noget af det, at der vil sandsynligvis ske her til næste år, det er, at danskernes brug af eget feriehus, besøg hos venner og familie, der bliver sandsynligvis gennemført en survey til næste år. Og det var i høj grad også tiltænkt, det er 10 år siden, den har været gennemført sidst. Og så vil vi sandsynligvis, de her regionale TSA'er, som vi udarbejder, de vil blive tilpasset de her nye udviklingsselskaber, sådan at de har forskellige målgrupper, og der vil vi så lave TSA'er, der passer til hver af de målgrupper. Men altså, i kort, som jeg mener, man måske godt kunne have et bedre samarbejde mellem Danmark og Sverige, det er omkring de her regionale TSA'er, som vi faktisk har fået etableret og kørt nogle år i Danmark efterhånden. Der må være muligt, at man kan måske plante nogle idéer fra. Yes, det tror jeg, det er ved det. Tack så mycket, Anders.